Eskil Mongdal, 19 år, angriber, Brøndby 19. Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du psyket. Ja, nu er jeg psyket mig, mand. Eskil, velkommen til Brøndby. Tak. Nu har du været her i hvor mange uger efterhånden? Et par uger nu. Ja. Er du ved at, sådan, at falde til? Det synes jeg. Ved at kende folket omkring og holdkammerater og så videre. Så det synes jeg. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, så jeg vil egentlig gerne starte så langt tilbage, som du kan huske. Hvor du voksede op, og hvornår begyndte du med fodbold? Jamen, jeg voksede op i en lille by, der hedder Vole, som ligger 10 km fra Silkeborg, hvor jeg startede med at spille fodbold, og havde min far som træner. Klassikeren. Ja, klassikeren. Og så på et tidspunkt, så havde jeg brug for en anden udfordring, og så tog jeg til Sejs og spillede et andet år der. Og blev så scoutet af SIF Silkeborg, og kom derind i 13-årsalderen. Ja. Og var så i deres ungdomssystem til første år 2019, hvor jeg så skiftede til Ajax. Mm. Var der i et halvandet år, sidste halvår i AGF, og så nu i Brøndby. SIFs ungdomsafdeling, kan du prøve at sætte lidt ord på den, fordi den har jo virkelig spyttet mange store talenter ud her gennem tiden, men særligt også de senere år. Ja, nej, det er et fantastisk sted at være. Altså, det er også der, hvor jeg har alle mine bedste venner i dag. Og super kompetente træner, og hele setup'et i klubben er, altså ungdomsafdelingen er sådan fundamentet i klubben. Så det er et fedt sted at være. Og hvordan gik årene for dig? Var du altid på holdet? Var det bare sådan opadgående kurve hele vejen igennem? Ja, det vil jeg sige. Der var selvfølgelig nogle år, som var svære end andre. Jeg husker et 14 år, hvor vi som hold rykkede ned fra den bedste række. Altså, det var ret vildt, at man kunne det. Men ellers siden da, så har jeg spillet næsten hver gang og udviklet mig på den måde. Ja. Og du er en stor, stærk angriber i dag, men har du altid været det? Nej, jeg spillede kant til at starte med, og var lidt tyndere end jeg i dag, men med næsten samme højde. Men der spillede jeg så kant. Det var faktisk først, da jeg kom til Ajax, at jeg blev omskolet til angriber. Okay. Så kan du, hvis vi lige skal tage sådan de der år, hvor det begynder at, altså det er jo særligt du 17 og 19, hvor man virkelig begynder at kunne se hvem kan gøre noget med talentet, ikke? Hvordan oplevede du de år der? Jamen jeg kom allerede op og spillede 17 kamp som U15 spiller på grund af at jeg var så, altså min fysik var som den var. Og der kunne altså Det var en anden udfordring der, fordi så er man ikke lige så er man ikke større og stærkere end alle de andre. Så skulle man spille lidt på nogle andre præmisser, og det lykkedes jo egentlig meget godt. Så. Ja. Og så var det som første år 2019, du... Ja, eller lige skiftet der, 2020 sommer. Ja. Hvordan kommer sådan noget i stand? Altså, hvornår hører du om Ajax interesse, og hvad sker der derfra? Ja, jamen det var i... jeg tror, det var i... slut 2019, hvor min agent ringede og sagde, at han har mange spillere i Holland, og snakkede også med klubberne der, og så han snakkede med Ajax, så de havde brug for en angriber på deres U18-hold, hedder det så dernede. Og det var sådan, altså der sagde jeg, ja, det er fint, det er godt med dig, altså det kommer ikke til at ske, men så gik der en måned, tror jeg, og så... Og så blev jeg kaldt ned på en prøvetræning, og så var der lidt med SIF, fordi at, så min kontrakt løb ud et halvt år efter. Så
så skulle de ikke risikere, at jeg gik gratis. Så vi lavede sådan en aftale om, at hvis jeg skulle derned og prøvetræne, så skulle jeg skrive under. På en forlængelse? På en forlængelse, ja. Og det gjorde jeg så, skrev under, og tog så derned og prøvetræner. Og var der en uge, og det gik meget godt. Vi spillede træningskamp, hvor jeg scorede hat-trick på angriberen også. Og det resulterede så i, at jeg blev inviteret på en anden prøvetræning, den sidste. Og det var så i foråret 2020. Ja, og der gik det også meget fint. Det er faktisk en sjov historie, fordi vi spillede kamp på sidste dagen, hvor jeg brænder et straffespark. Og jeg kan huske, jeg var helt nede i kulkælderen, og min familie var der og sådan noget, og jeg tænkte, det her, det kommer ikke til at ske. Men så havde vi sådan en samtale, og så sagde de, at vi vil godt købe dig. Og så, ja, det var... Var det ikke lidt crazy? Jo, det var vildt. Det havde jeg ikke regnet med. Ja, det var bare... Det var svært at forstå lige der, at der ikke skal have en. Ja. Så. Og så bliver de så enige med Silkeborg om en transfer? De bliver enige med Silkeborg, ja. Og det var også, det var lige i starten af coronatiden, så der var mange ting, der skulle falde på plads og så videre. Men det lykkedes i sidste ende, og så tog jeg dernede i sommeren 2020. Ja, og jeg forestiller mig, at det var noget af en forandring. Ja, det var fra at gå fra stille og roligt Silkeborg til Amsterdam. Det er lidt en forandring. Ja, med respekt forskel. For Silkeborg. Ja. Og hvad med klubben? Og det, altså, det er jo et af de mest berømte akademier i verden, du kommer ned på. Mm. Hvordan var det? Det var vildt. Det var en anden mentalitet. Og fra at gå fra SIF, hvor at alle er venner på holdet. Altså det, så kommer man derned, og så alle spiller sin egen kamp. Det er svært at vende sig til, når man kommer fra det, jeg kom fra. Mm. Men og hvad med at bo og sådan noget? Det var så en plejefamilie. Ja. Så der havde de et meget godt system med, at unge spillere under 18, de kom automatisk i en plejefamilie. Mm. Og jeg fik en rigtig, rigtig god plejefamilie, en sød plejefamilie. Så det var alt sammen fint. Ja. Så du kunne godt få det til at fungere sådan uden for banen også? Ja, ja. Ja. Jeg boede cykelafstand derfra, så jeg cyklede frem og tilbage til træning, og så var jeg hjemme med plejefamilien. Mm. Ja. Hvad var anderledes i forhold til, hvis vi taler rent fodbold og træningsmæssigt, i forhold til det, du kom fra? Der synes jeg egentlig ikke, der var så stor forskel. Altså, træningsmængden var cirka det samme. Det var mest mentaliteten og niveauet, der var noget andet. Ja. Men selve, der var selvfølgelig lidt forskel på øvelserne, hvor Ajax gerne vil spille teknisk fodbold med mange pasninger osv. Lidt det samme i SIF, men ikke i helt så høj grad. Men øvelserne var egentlig meget det samme. Mm. Altså det hele handlede om kvaliteten af spillere og mentaliteten på det. Men de kunne med det samme se, at de skulle bruge dig som angriber. Ja, ja. Så ja. Der var vel også noget forandring for dig, at jeg skulle lære en ny position at kende? Ja, bestemt. Bestemt. Og det var heller ikke lige til i starten, fordi at, jeg synes, som angriber kan man godt nemt falde ud af kampen. Og det er svært at falde ud af kampen som kant, fordi der får du automatisk flere bolde. Så det var også sådan en tilvænning, jeg skulle tilpasse mig. Ja. Men hvordan gik sådan den første tid dernede, hvis du kan prøve at tage os lidt igennem din udvikling? Nu starter du på U18-holdet dernede. Jamen, det første år, det var jo kaos, fordi vi spillede tre eller fire kampe i turneringen, og så lukkede det hele ned. Så gik vi og trænede og havde hjemmetræning, havde ikke noget omklædningsrum, vi spillede ikke kampe i weekenden. Vi kunne ikke lave noget, man kunne ikke flyve hjem, familien kunne ikke flyve over til dig. Altså, det, så man gik ligesom bare i sådan et hamsterhjul hver dag og trænede, men man havde ikke noget at træne frem til. Så det var rigtig hårdt. Ja. Altså, det var det. Og hvad så kommer der også en hverdag på den anden side af corona? Mm. Hvordan var det så for dig der? I coronatiden? Ja, efter også. Efter corona. Ja. Så gik der så det år der, og så begyndte vi at spille kamp igen. Mm. Og det var jo meget sjovt. Altså, så skulle vi spille Youth League og alt det her, og rejse rundt og spillet. Så det var, man kan sige, altså hele mit første år, det var bare sådan et, ude i skraldespanden. Så det halve år der, hvor jeg spillede sådan rimelig kontinuerligt, det var fedt. Ja. Altså.
det var det. Og så efter det halve år, så er det, at du bliver lejet ud til AGF. Ja. Det var i foråret, ikke? Jo. Kan du prøve at sætte lidt ord på den, altså de tanker, du gjorde dig der den, i det transfervindue, og hvorfor det endte med at blive AGF? Ja, vi havde egentlig snakket om, fordi de har, der er jo 18, og så er der Young, og så førsteholdet. Og Young, som spiller i det, der svarer til første division her i Danmark, de havde ikke, altså der var ikke nogen planer lige der for mig, for at skulle spille. Og så kom det i stand med AGF på en af de sidste dage i transfervinduet, og en mulighed for at blive en del af et seniormiljø. Altså fordi det var, det var de grundlæggende tanker der, altså at komme ind i et seniormiljø, fordi det havde ikke mulighed for i Ajax. Så var det tæt på Silkeborg, og jeg kendte folk i klubben og sådan noget, og så var det egentlig ret nemt at tage beslutningen derfra. Ja. Det blev ikke til så meget spilletid. Det var også en svær periode i AGF med, ja, du nåede vel heller ikke at få en sejr så? Nej, det var, ja, det var svært. Ja. Det var rigtig svært. Og det var, altså stemningen i klubben og sådan noget, det var også dårligt til tider. Ja, det var også en mærkelig tid. Altså. Men fik du noget ud af det alligevel, på trods af, at det ikke blev til så meget spilletid, som jeg kunne forestille mig, at du havde håbet på? Ja, det synes jeg. Nu fik jeg ikke så meget spilletid, men jeg synes, jeg lærte meget af det der med, altså en klub, der er helt nede i at skrabe bunden i sådan en krise. Altså, hvordan er de ældre spillere? Altså, hvordan opfører de sig? Hvordan takler de den her modgang? Så det synes jeg egentlig, jeg fik noget med fra. Ja. Og bare lige, hvis vi skal tage den, inden vi taler Brøndby. Hvis du skal beskrive dig selv som angriber og dine spidskompetencer, hvordan vil du så beskrive dig selv? Jamen, god i feltet. Altså, gode afslutningsfærdigheder med begge ben. Og kan også bruge som en spilstation. Og har okay med fart også til at gå i dybden. Så sådan en klassisk boksangriber, som også kan løbe. Ja, og egentlig også, altså nu har jeg også spillet lidt kant, så jeg har jo stadig det her med mellemrumspillet, at falde ned og få bolden og sådan noget. Ja. Ikke lige så i høj grad som tidligere, men det er der stadigvæk. Ja. Du kommer så tilbage til Ajax efter lejeophold i AGF, og hvad begynder du så at tænke over der? Ja, men der ved jeg allerede, altså før jeg møder op, at der har jeg snakket med min agent og min familie om, at det skal jeg ikke, fordi at der er vist ikke nogen interesse, altså i de 6 måneder, jeg var i Aarhus overhovedet. Så det var ligesom, altså, det blev ikke sagt, men det blev sagt mellem linjerne, at de havde ikke brug for mig. Så der skulle vi i gang med en proces om at finde en ny klub. Ja, det tog sådan noget tid, men det lykkedes i sidste ende. Hvad for nogle ting var i spil? Ja, det var bare der var masser af klubber der, eller en del klubber der syntes det var en interessant mulighed, men de havde ikke set mig spille i noget tid, og så kunne de ikke træffe en endelig beslutning på det. Var det danske klubber eller klubber også i udlandet? Ja, det var begge dele. Begge dele. Ja. Okay. Men hvornår bliver Brøndby en mulighed? Det gør det helt til sidst. Altså, den var, min agent havde nævnt det 2 uger før transfervinduet lukkede. Ja. Og så var der egentlig ikke mere om det. Og så på sidste dagen, hvor vi havde tænkt, at okay, så må jeg tage det halve år i Ajax, og så se til vinter. Så på sidste dagen spiller vi kamp, og jeg kom så ind fra kampen. Du scorer, skal vi lige have med. Ja, jeg scorer. Og så står sportschefen og kigger, ser kampen fra Ajax der. Og så tager han fat i mig og siger, din agent ringer helt vildt og sådan noget. Og så går jeg ind i omklædningsrummet, og jeg kan se, at min agent og min far har ringet. Og så ringer jeg til min agent der, og så siger han, at Brøndby, de vil gerne. Og det synes han var en god mulighed. Og så skulle jeg jo lige der overveje, hvad jeg skulle. Og så efter at have snakket med min far og min agent og så videre, så,
så blev jeg egentlig enig med mig selv om, at det vil jeg rigtig gerne. Ja. Hvad var det, der tiltalte dig ved den mulighed i Brøndby? Det var, jeg synes, de udviste en meget, de viste, at de gerne vil have mig. Altså, at de havde en plan med mig. Og det var egentlig det vigtigste overhovedet. Det var det, vi havde snakket om for 2 måneder siden, at det vigtigste til den klub, jeg skulle til, det var, at der var en plan med mig. Mm. Og det viste Brøndby. Og så var det altså, i Danmark, og klubben, ja, folk fra klubben kender mig fra tidligere i min tid i SIF og AGF og så videre, så det var ikke så svært et valg. Hvad var dit forhold til Brøndby, inden du endte med at skifte over? Altså, kendte du til? Jo, jeg kendte selvfølgelig til Brøndby og så videre, men ikke noget forhold som sådan. Du har altså spillet mod dem mange gange? Ja, jeg har spillet mod dem en del gange, og det har altid været en svær modstand at spille mod. Men ikke som sådan. Altså, så kender jeg ikke så meget til det. Men hvordan er det så at flytte lige pludselig til København? Eller ja, hvad, ja. Ja, ja. Nej, men jeg joker med, at det er jo, at jeg er blevet sådan en storbydreng. Ja. Altså Aarhus, Amsterdam, ja, okay. Og København. Ja. Så nej, der er ikke meget roligt tilbage. Nej, det er fedt. Jeg tror, det bliver super fedt at bo her. Ja. Du skal bo i Rødovre? Ja. Ægte Vestegn. Det bliver du i hvert fald. Ja. Men Eskil, du er jo hentet ind på U19-holdet. Mm. Har fået et års kontrakt indtil videre. Hvad er det for nogle perspektiver, du ser i Brøndby? Jo, men det er klart, at nu er jeg jo 3. års U19, og fået et års kontrakt, men altså planen er jo, både for mig og for klubben, at hvis det går godt, og vi begge to kan se en fremtid i det her, så vil jeg jo gerne være seniorspiller her. Ja. Og de har jo givet mig et år for ligesom at kunne vise mig selv frem på U19-niveau til at starte med. Og så må vi se, hvad det fører til. Og altså, har du kunnet spejle dig i nogle lignende cases tidligere? Altså, Brøndby har jo gjort det her før. Anis Limane er et godt eksempel på en, som bliver hentet ind udefra til U19-holdet og tager skridtet op. Altså, har du kigget på nogle af de ting også i forhold til det? Ja, ja. Og Kvistgården også, mindes jeg. Ja, jeg har hørt mange af de her cases og snakket med trænerne om Josef det også. Josef Salik, som nu også. Ja, præcis. Så jeg har hørt om alle de her cases og kan godt se mig selv i det. Ja. Altså, det kan jeg. Så hvad skal du bruge det her år på nu? Jeg skal bruge det på at finde mig selv igen. Spille det fodbold, jeg ved, jeg kan spille. Få vist mig frem, og så skal jeg bare gå ud og give den gas. Ja. Du har jo allerede fået spillet de første par kampe for U19-holdet. I har fået en lidt svær start på sæsonen. Hvordan ser du jeres muligheder for at kravle lidt højere op i tabellen i løbet af sæsonen? Jeg synes faktisk, vi er et rigtig godt hold og træner godt. Og alt det her, det har bare været i de her kampe, jeg i hvert fald har været med til at se. Altså nogle marginaler, der gør, at det ikke lige bliver til point og 3 point og så videre. Men jeg er meget fortrøstningsfuld. Altså jeg ser alle de her spillere til daglig i træningen og kan se, at de sagtens kan spille fodbold. Så jeg er fortrøstningsfuld. Men det er også et meget ungt hold. Mm. Så har du også en lidt anden rolle her med, at du har noget mere erfaring end mange. Der var mange første år, som 19 spillere på holdet her. Ja, det har jeg. Det har jeg i hvert fald sagt med træneren om også. At ligesom påtage mig den her rolle og gå forrest. Og når det måske ikke kører, som det skal, så være den, der ligesom altså, skal samle gruppen og finde tilbage til det spil, vi ved, vi kan. Og så få banket nogle basse ind. Mm. Yes. Eskil, tak fordi du kom med her. Selvfølgelig.